Der får vi sovedyr med. Fjerne piger, hej mand. Nej, hun smiler også i søvn. Nej, hvad ser det sødt ud, når hun sover. Det er simpelthen min nabo, Diana Pia Heimann, når hun er faldet i søvn. Men I må endelig huske at like filmen ude på min YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bestemt den film, jeg laver med min nabo, Diana Pia Heimann, når hun sover. Og min nabo, Diana Pia Heimann, hun bliver også glad, hvis I bagefter går ind og liker alle hendes film på hendes YouTube. Så vil hun blive rigtig glad, når hun engang vågner. Nu kan I se hende. Og nogle gange så snorker min nabo, Diana Pia Heimann, også, når hun er faldet helt i søvn. Hvis I hører snorkelyde, så ved I helt sikkert, at hun er faldet rigtigt i søvn. Og hvis hun mumler, så er hun også faldet rigtigt i søvn. Og hvis hun snakker i hvilelser, så er hun også faldet i søvn. Også hvis hun snakker i søvn, så er hun faldet i søvn. Men I kan jo få lov at se hende nu. Og hun er lidt af et dovendyr. Mit nabo, Diana Pia Heimann. Det er bare så, I ved det. Så nu ved I også det. Og Diana, hun er værd sovedyr. Og nu er det hendes mave, der knurrer. Den er ikke rigtig mæt, hendes mave. Og hun har også spist alt for lidt mad. Så nu ved I også det, at min nabo, Diana Pia Heimann, hun spiser for lidt mad. Og hendes mave, den bliver ved med at knurre. Og hun sover med sin briller på. Og om lidt skal vi vække hende. Og vi må altså bare huske, at når man vækker en nabo, Diana Pia Heimann, så vækker man hende et botthorn. Bare så I ved det. Så vækker man hende med et botthorn. Så husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I liker dem. Og det gælder alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Og nu kan I få lov at se hende. Min doven nabo, som er et dovendyr. Hende Diana Pia Heimann. Så nu ved I også det.